Mit navn er Mads Olsen, og jeg vil gerne deltage i Forræder. Jeg er 28 år og bor til daglig på Frederiksberg sammen med min kæreste Linnea. Jeg elsker at være sammen med mine venner og familie, som giver mig rigtig meget energi. Jeg forsøger at leve mit liv ved konstant at blive klogere og udvikle mig. Jeg elsker at tage ud og rejser gerne til nogle atypiske steder, som vi europæere eller danskere normalt rejser til. Jeg elsker at opleve andre kulturer end vores egen, og særligt gennem den mad, som er der. Tage på restauranter, prøve lokale steder. Det elsker jeg. Til daglig så beskæftiger jeg med kunderådgivning i en bank. Jeg synes, jeg er særlig god til at spørge ind til mine kunder og deres behov. Jeg er god til at stille ledende spørgsmål hen imod et svar, som jeg kan bruge i min rådgivning. Det er en egenskab, jeg tænker, jeg vil være særlig god til at bruge i min deltagelse i Forræder. For udover at jeg rådgiver kunder, jamen så er jeg faktisk også fagansvarlig. Så jeg er vant til at stå foran mange mennesker og snakke uden problemer. Jeg er vant til at stille mig op og også være fokuspunktet og kunne være i det under presset, der kan være. Folk oplever mig som værende inspirerende og ægte, når jeg står og snakker. Og det er også en egenskab, som jeg vil prøve at bringe i spillet og udnytte den fordel, som jeg skulle have der. Jeg har set både den danske sæson af Forræder, men jeg har også set Trader UK og har været meget draget af det strategiske og følelsesmæssige, som opstår i spillet. Og det er det, der gør, at jeg godt kunne tænke mig at deltage. Jeg kunne godt tænke mig at være med i Forræder, da jeg gerne vil udfordre mig selv og se, hvor langt jeg er kommet i mit liv. Jeg har i mine yngre dage altid haft rigtig svært ved at forstå de sociale konstruktioner og være en del af en gruppe. Så derfor vil jeg gerne udfordre mig selv ved at deltage og for at prøve at se, om den personlighed, jeg har fået i dag, og den styrke, jeg mener, jeg måske har fået i forhold til personlige relationer og interaktioner med folk, at det vil jeg gerne udfordre at se i Forræder. Så jeg håber, at min motivation står stærkt hos jer, og I vil invitere mig til en samtale.